givet sådan en aha-oplevelse, det der med, at man kan både få en miljøgevinst og en økonomisk gevinst. Mit navn er John Christensen, og jeg er grundlægger og medejer af firmaet GreenTech, hvor vi producerer maskiner til vedligehold af grønne områder, som vi sælger i hele verden. Vores kunder de er ca. 1000 km væk i gennemsnit. Tidligere der har vi måske kørt ud med maskiner i en halv meters højde på lastbilen og sendt altså 70-80% luft. I løbet af det sidste års tid der har vi udviklet en ny emballageform, som gør, at vi kan stable maskinerne oven på hinanden i nogle kasser. Og på den måde der har vi faktisk reduceret vores transportudgifter med helt op til 50%. Så det har været en kæmpe gevinst for både økonomien og for miljøet. Det har altid lagt i firmaets DNA, at vi har optimeret på tingene. Vi har forsøgt at reducere energiforbruget, og vi har forsøgt at optimere på effektivitet. Og det har de senere år fået mere og mere fokus i vores forretning. Vi har jo været heldige at få en innobooster til at udvikle nye produkter, og der er ingen tvivl om, at de nye produkter bliver langt mere digitale. Ikke bare det, men de bliver mere selvtænkende, hvilket med sikkerhed optimerer igen og aflaster chaufføren, sådan at han også har et godt arbejdsmiljø at være i. Der er mange muligheder omkring digitalisering, også i vores produktion. Det skal foregå digitalt langt mere, end det gør nu. Det drejer sig både om lagerstyring, men det drejer sig også om planlægning osv. For at optimere igen. Vi er et højprisland, vi giver hinanden høje lønninger i Danmark, og det skal vi hele tiden have for øje, når vi vil producere i Danmark. Og for vi kan nemt være konkurrencedygtige. Det er bare et spørgsmål om vilje.